Vi skal nu arbejde med dansk landbrug i dag, hvor vi blandt andet skal se på konventionelt og økologisk landbrug. Men lad os starte med et historisk rids. Vi ved jo fra historie, at det danske landbrug startede for ca. 6.000 år siden, og perioden kalder vi for bondestenalderen. Landet var dengang formentlig dækket af noget, der mindede om urskov, og derfor startede det første med svedjebrug, hvor det handlede om at få brændt noget af den her skov væk og ryddet noget land. I de næste egentlig 1000 år her, sker der ikke en stor udvikling. Selv ved vikingetiden bliver bondens plov stadigvæk trukket af okser, og det fortsætter nogle år endnu. Men ved omkring år 1733, eller i år 1733, bliver stavnsbundet indført, og det handler om, at bønderne skal blive boende, hvor den by de er vokset op, og de skal blandt andet også arbejde for godsejeren, eller herremanden, og udøve hoveri, som i princippet er en slags slavearbejde. Først i 1788, ved stavnsbåndets ophævelse, er der flere bønder, som bliver selvejende, men man har også den landboreform, der gør, at man har det, der hedder udskiftningen, hvor der er flere gårde, som simpelthen bliver flyttet ud af landsbyerne, så man får sit eget stykke jord, hvor man før mere deles om jorden. Der er dog flere, som mener, at selve den her ophævelse af stavnsbåndet egentlig kun var for de få i 1788, og hvor den først ved grundlovens indførelse i 1849 får betydning for de fleste. Og da jeg nu har nævnt grundloven, så på vej op mod grundloven, og hvor vi går væk fra kongestyret, så har vi vores præst, salmedigter, Grundtvig, som stifter højskolebevægelsen, for han kunne godt se, at hvis vi skal til at have folkestyre, og vi skal være mere selvstændige med vores bønder her, så skal de skoles, de skal lære noget omkring landbrug, og derfor skal de på højskole. Efter grundloven, så er de her bønder blevet frie, og de er blevet frie fra godsejerne. De er ikke underlagt de krav, som de var tidligere, og de finder ud af, bønderne, at det er en rigtig god idé at arbejde sammen, og derfor stifter de andelsbevægelserne. Så rykker vi frem til under 2. verdenskrig. Der var dansk landbrug lidt specielt, for det samarbejdede rigtig meget med tyskerne, men som titlen på billedet her siger, det var vores til fælles bedste. Det skal vi ikke videre ind på lige nu her. Men efter 2. verdenskrig, så får vi fra amerikanerne noget, der hedder Marshallhjælpen. Og det er jo penge, og det gør, at der kan købes traktorer. Så antallet af traktorer i 1950'erne blev simpelthen ganget med 10. Og det betyder, at der sker en stor teknologisk fremskridt i Danmark. Og det er jo med til det landbrug, vi har i dag, som man kunne kalde specialiseret stordrift. Det vil sige, at det er måske kun en type dyr, man har på gården, og så er alt andet produktion ude på markerne baseret i forhold til de her dyr, som foder blandt andet. Vi kan også se, at maskinerne er blevet meget større, og de marker, som bønderne har, er også meget større. Det betyder selvfølgelig også, at antallet af landbrug er faldet drastisk. Men lad os prøve at se på, hvad det er, vi skal lære, og hvad det er, vi skal arbejde med. Vi skal blandt andet kigge på det geologiske landkort. Det har vi jo set før i forbindelse med vores arbejde med istiden. Og det er jo også fordi, vores geologiske landkort, det er jo det landkort, som istiden har efterladt os. Og som man måske allerede kan se her, så betyder det også, med de forskellige farver her, at undergrunden, det vil sige også landbrugsjorden, er forskellig fra forskellige steder i Danmark. Vi skal også se på de klimatiske variationer, der er i Danmark. Selvom Danmark er et meget lille land, kan vi måske se på herovre omkring, det er bare noget statistik for nedbør fra 91 til 2009 fra DMI. Det regner faktisk meget forskelligt rundt omkring i Danmark, som jeg sagde før, på trods af at Danmark er et lille land. Det skal vi prøve at undersøge via nogle statistikker, om det hænger sammen det her, ud fra de tal og det billede, vi har her. Vi skal selvfølgelig prøve at blive klog på, hvad konventionelt landbrug er, og hvad økologisk landbrug er. Og lad os prøve at kigge lidt nærmere på det nu. Ja, vi har de to former her. Jeg starter med konventionelt. Ved konventionelt landbrug kan man sige, at markerne dyrkes som monokulturer. Og mono, det betyder en, og det betyder, at der kun er én kultur eller én afgrøde på hver mark. Der gødes med kunstgødning eller husdyrgødning. Der anvendes pesticider mod ukrudt og skadedyr, det vil sige sprøjtegifte. Og et landbrug her er specialiseret til en slags husdyr. Så det kan være køer eller grise eller for eksempel kyllinger. Og sygdomme bekæmpes for eksempel med antibiotika. Lad os prøve at kigge på det økologiske landbrug.
Herover starter vi med, at man prøver at dyrke med blandingsafgrøder, og det betyder egentlig, at man har flere afgrøder på samme mark på samme tid. Gødning det kommer fra husdyr eller fra planterester, og den her gødning den er også fra økologiske dyr eller økologiske planter. Ukrudt det fjernes mekanisk, det vil sige med maskiner eller håndkraft kunne det også være. Skadedyr minimeres ved at blande afgrøderne. Og man kan også bekæmpe skadedyr med biologisk bekæmpelse. Og det betyder egentlig, at man indsætter nogle fjender til de dyr, der i forvejen er. Så er der også stor vægt på dyrevelfærd. Det vil sige, at for eksempel køer skal på græs om sommeren. Og der skal være strøelse, det vil sige halm i stalden. Og der er generelt også mere plads til hvert dyr. Og der er også andre ting. Så er der også færre syge dyr ved økologisk landbrug. Og derfor bruger man mindre antibiotika. Og det er sådan, at hvis man har et sygt dyr, så kan man godt bruge antibiotika. Men det betyder også, at det produkt, det vil sige, det kan være kødet eller det kan være mælken, skal tilbageholdes på gården i længere tid, inden det kan komme ud i butikkerne. Og det er selvfølgelig fordi, at det her medicin skal mest muligt ud af dyrets krop. Det er sådan med det økologiske landbrug, at man forsøger at opretholde det økologiske kredsløb. Og det er jo sådan lidt forsimplet tegnet her med, at naturen lidt skal gå sin egen gang, kan man sige. At for eksempel det koen spiser, der kommer noget ud i den anden ende, og det går så ned i jorden igen som næring til planter. Det samme som hvis et dyr dør, så bliver det også opløst og et af bakterier, og kommer ned i jorden og bliver næring til planter igen, som så bliver næring til dyrene for eksempel. Ikke? Og selvfølgelig bliver det holdt i live af solens energi, og der er også naturligt regn her. Det betyder selvfølgelig ikke, at man ikke kan kunstvande. Men det skal altså lidt være naturens egne præmisser, det hele kører på. Og det betyder jo, at man derfor ikke ønsker ting udefra, som for eksempel sprøjtegifte og kunstig gødning, altså kunstgødning eller medicin, og heller ikke genmodificerede planter. Man ønsker ikke kornsorter for eksempel, som er specialiseret igennem genmodificering. Så igen, man ønsker at bevare en naturlig balance i det økologiske kredsløb, der naturligt er. Så ingenting udefra. Ja, det var lige en forklaring på, hvad konventionelt og økologisk landbrug er, sådan overordnet set. Og umiddelbart så kan man jo tænke, hvorfor ikke bare vælge økologisk kun, for det lyder da både sundere og mere fornuftigt. Derfor er vi selvfølgelig nødt til at prøve at kigge på nogle artikler, som taler imod økologi, og nogle, der taler for økologi. Til punktet her, landbrug i et globalt perspektiv, skal det faktisk handle lidt igen om økologisk landbrug, som faktisk måske ses som værende en fordel i visse egne af verden, for eksempel nogle af de fattige områder i Afrika. Og hvordan kan det mon hænge sammen? Da økologi i Danmark ses lidt som en luksusvare og en produktionsform, hvor man producerer væsentligt mindre per hektar areal, end man gør med konventionelt landbrug. Og specielt i Afrika, hvor man jo måske have brug for den her ekstra mad. Så hvordan kan det mon hænge sammen? Det skal vi selvfølgelig kigge på. Ja, og så står der smagsprøver hernede i bunden. Og det er jo fordi, vi skal smage på noget forskellig mad, som er enten konventionelt eller økologisk, men der ligger en opgave her til jer. Vi skal selvfølgelig se på nogle forskelle mellem konventionelt og økologisk, og I skal planlægge, gennemføre og evaluere en smagstest. I skal herigennem indsamle nogle data, og I skal blandt andet forholde jer til, hvordan de her forskellige produkter er fremstillet, og selvfølgelig fremlægge jeres resultat. Og det bliver selvfølgelig spændende, hvad I kommer frem til her. Og ikke mindst, om man faktisk kan smage forskel. Afslutningsvis, så kan vi jo sige, at dansk landbrug er nok et af verdens mest effektive. Og det er både afgrødeproduktion og omkring dyreproduktion. Men som billedet her viser med de 2 grise heroppe, så kan man jo så spørge sig selv, om det her specialiserede landbrug er blevet drevet for vidt. Er vi ved at ødelægge, både dyrene, altså på grund af dyrevelfærd, at dyrene har det dårligt, og er vi ved at ødelægge naturen med både sprøjtegifte og kunstgødning? Det er jo selvfølgelig et af spørgsmålene, som vi forhåbentlig skal blive lidt klogere på. Omvendt kan vi bare gå over til økologi. Vi har jo blandt andet politikere, der siger, at inden 2040, så skal alle landbrug være omlagt til økologiske landbrug.
Og det kan jo lyde meget sødt og rart, men er det fornuftigt, og vil det overhovedet kunne lade sig gøre? Der er masser af økonomi i det her også, som man skal tænke ind, og vil Danmark kunne overleve økonomisk, at man omlægger og måske producerer mindre? Det er selvfølgelig nogle af de spørgsmål, som man er nødt til at tænke over, når man skal vælge, hvis man skal det, mellem konventionelt og økologisk landbrug.